Kære brevkasse, min mand og jeg er ved at planlægge vores kårbryllup næste år og har 4 dejlige hunde. Vi bor i smukke omgivelser, lidt uden for Vedersø, er begge i arbejde og har ingenting at klage over. Min mand er meget opmærksom på, hvordan vi kan optimere vores liv. Når jeg lægger mig i sengen efter en lang dag, kan han kigge på mig og sige, er du egentlig lykkelig? Så bliver jeg endnu mere træt, end jeg var i forvejen. Min mand er bange for, at vi går i stå som par, og at vi holder op med at udfordre hinanden. Jeg er ikke bange, men efterhånden lidt udmattet. Måske forventer jeg ikke så meget, men jeg er taknemmelig for vores tilværelse. Har du nogen forslag til, hvordan min mand kan finde ro? Venlig hilsen, David. Kære David, jeg anerkender din udmattelse, men det er vigtigt, at du forstår, hvilke mekanismer, der driver din mand. Ikke alle mennesker er lige gode til at have det godt. Nogle bliver rastløse, og andre føler sig utrygge. Min svigerfamilie tilhører en fynsk købmandsklan, og de er utroligt optaget af kolonialvarer. De forskellige undergrene af brusen stilles op imod hinanden. Lokalbrusen er det sorte får under afvikling. Dagligbrusen deler vandene, men superbrusen går sejrrigt ud af alle sammenligninger. De arbejder der alle sammen. Min kærestes mormor har endda fremstillet en keramikserie med superbrusens initialer på kaffestellet. SB står der, og hele familien hæver deres kopper og skåler i kaffe. Jeg elsker min svigerfamilie, men jeg trives bedst i disharmoni mellem syge mennesker. Det er i misforståelsernes verden, jeg har min gang. Jeg registrerer konflikter, som andre mennesker trækker vejret. Helt automatisk analyserer jeg et tonefald, bemærker skarpheden i udkanten af en stemme. En såret følelse, en forurettet trækning ved munden, spændte kæber, løftet øjenbryn. Jeg kan glatte ud som ingen anden og afparere uenigheder på subtile måder. Egentlig burde jeg have et firma. Min store sorg er, at normale familier ikke har brug for mine ydelser. Jeg smiler og leder efter faresignaler, sidder på spring, klar til at frelse dem fra noget, der aldrig vil ske. Skilsmisser i en by i Rusland, og godmodigheden går sin gang i sofaarrangementerne. Til jul rejser vi hjem til fødegården, og svigerdøtrene fjerner kernehuse og laver æbleflæsk. Vi anretter osteborde med rød og gul peberfrugt og folder servietter med glade nisser på. Jeg tager mig sammen og passer ind det bedste, jeg har lært. Du kan godt, hvisker jeg til mig selv. Du er ubevægelig og hvid som en statue. Du er et guldindrammet maleri i din farmors spisestue. Du er hjorte og skovsøger, vuggende åkender. Du er IKEA, panisk zoom på blomsternes kronblade, dugdråber i solskin, millionvis af reproduktioner. Du er så neutral, at du hænger overalt på verdens hotelværelser. Du er det sidste folk ser, inden de sænker sig ned i badekarret og skærer pulsårene over. Du passer ind i et hvert hjem. Kære David, det er min lille ramse. Måske kan den virke for din mand. Vis barmhjertighed. Harmoni falder ikke alle mennesker naturligt. Kærlig hilsen, brevkassen.